Nadine fortæller om verdenskrige, 1. og 2. verdenskrig. Hvordan startede 1. verdenskrig? Der var mange lande, som havde lavet alliancer med hinanden. I 1882 havde Tyskland, Østrig-Ungarn og Italien lavet en alliance med hinanden. Det havde Frankrig, Rusland og Storbritannien og senere Italien og USA også lavet en alliance. Der var også en til alliance. De lande, som var med i alliancen, var Serbien, Belgien, Japan og det osmanniske rige, som også havde lavet en alliance. Og så blev prins Ferdinand myrdet. Østrig-Ungarn, som han kom fra, beskyldte Serbien for at stå bag mordet. Så gik Østrig-Ungarn i krig mod Serbien. Rusland og Frankrig støttede Serbien, og Tyskland støttede Østrig-Ungarn. Det gjorde til, at den 1. august 1914 gik Tyskland i krig mod Rusland. Frankrig støttede Serbien, og Tyskland støttede jo Østrig-Ungarn. Så gik Tyskland igen i krig den 3. august 1914 mod Frankrig. Så gik Tyskland igen i krig. De gik i krig mod Belgien. Det førte til, at Storbritannien gik i krig mod Tyskland, så fordi så mange lande havde lavet alliancer med hinanden, gik mange lande i krig med lande for andre alliancer. Det gjorde til, at 1. verdenskrig startede. Hvem startede 1. verdenskrig, og hvorfor startede 1. verdenskrig? Det var Østrig-Ungarn og Tyskland, der startede 1. verdenskrig. Der var flere grunde til, at 1. verdenskrig startede. Det er fordi alliancerne, som jeg fortalte om, det var også fordi, at Tyskland, Frankrig og Storbritannien havde lavet kæmpe hære og flåder. Lande konkurrerede om, hvem som kunne lave flest kolonier, især i Asien og i Afrika. Især på Balkan var serbere ønsket uafhængighed fra Østrig-Ungarn. Der var også en til ting, det var i Balkan boede mange forskellige nationaliteter. Serbien ville for eksempel samle alle slaviske folk i området, som i Bosnien, mens disse områder tilhørte Østrig-Ungarn. 1. verdenskrig. 1. verdenskrig brød ud den 28. juli 1914. I 1. verdenskrig startede man med at lave skyttegrave. En skyttegrav var et hul, hvor man liggede ned i et hul. Når der er 2 skyttegrave, og du går imellem, hedder det ingenmandsland. Hvis du går imellem dem, så dør man. Og så skyder man fra skyttegraven. Den 1. verdenskrig var der 19 krige. De største krige under 1. verdenskrig var Vestfronten, Østfronten, Italiensk fronten, Balkanfronten, Gallipoli-kampagnen, Metapian-felttoget, Palæstinafronten og afrikanske kolonikrige. Det land, som gik mest i krig, var Tyskland. Tyskland, de gik i krig 7 gange. De havde omkring 13,4 millioner. Der var 17 millioner, der døde under 1. verdenskrig. Tyskland tabte krigen. Fordi at Tyskland havde gået i krig så meget, skulle de betale mange af deres penge. De skulle også give land. De skulle give Alsace-Lorraine til Frankrig. De skulle også miste kolonier i Afrika og Asien. De måtte heller ikke bygge på deres militær. Krigen sluttede den 11. november 1918 kl. 11 om formiddagen. I 1. verdenskrig fik kvinder arbejdet i fabrikker. Efter 1. verdenskrig. Tyskland var fattigt. Tysklands penge blev mindre værd. Den 1. verdenskrig skulle Tyskland betale mange af deres penge, som jeg fortalte om. Fordi at Tyskland skulle betale mange af deres penge, så kunne Danmark ikke sælge deres varer til Tyskland, som for eksempel smør. Så Danmark var også fattig. Der var mange lande, som var fattige. Så der var mange mennesker, der døde af sult. I Tyskland var der meget arbejdsløshed, og store riger som Tysklands kejserrige, Østrig-Ungarn og Osmannerriget og Rusland blev opløst. Efter krigen blev nye lande gendannet. De lande, som blev gendannet, var Polen, Tjekkoslovakiet, Finland, Estland, Letland og Litauen. Efter krigen blev Spanien ramt af en sygdom. Der var ca. 50 millioner, der døde. Adolf Hitler. Adolf Hitler var en diktator. Han blev en diktator den 23. marts i 1933. Han hader jøder, kommunister, socialister, romaer, homoseksuelle, handicappede,
slaviske folkeslag, religiøse og politiske modstandere. Han havde rigtig mange mennesker. Han drømte om at være kunstner, men der var ikke nogen, der gad at have ham. Han var også i 1. verdenskrig som soldat. Efter han var soldat, begyndte han at interessere sig for politik. Den engelske premierminister tog til Tyskland og talte med Adolf Hitler. Adolf Hitler lovede at stoppe sine erobringer, og den engelske premierminister stolede på ham. 2. verdenskrig startede, fordi at Hitler ville gøre Tyskland til et stort land. Der var nogen, der støttede Hitler. Dem kalder man nazisterne. Adolf Hitler havde lavet et kupforsøg. Så kom Adolf Hitler i fængsel. Inde i fængslet skrev en bog om, hvordan at Tyskland skulle se ud. Han kom i fængsel den 11. november 1923. Han kom ud fra fængslet den 20. december 1924. Efter at Tyskland gik ud af 2. verdenskrig, dræbte Adolf Hitler sig selv, og det gjorde hans kone også. De blev gift dagen før de dræbte sig selv. 2. verdenskrig. Adolf Hitler startede 2. verdenskrig, som jeg sagde. 2. verdenskrig brød ud den 1. september 1939. Krigen startede på grund af, at Tyskland angreb Polen, og Tyskland besatte Danmark og Norge. Tyskland havde også nogle lande, som hjalp dem. Det var Japan og Italien. Tyskland gik i krig 12 gange under 2. verdenskrig. Der var 32 krige. De største krige var Operationen Barbarossa, slaget om Stalingrad, slaget om Normandiet, slaget om Berlin, slaget om Atlanten, slaget om Midway, slaget ved El Alamein, slaget om Okinawa og slaget om Storbritannien. Efter at Tyskland gik ud af krigen, så gav Japan stadig ikke op. USA kastede 2 atombomber. Den første kastede de den 6. august 1945. Den atombombe kastede de over Hiroshima. Der var ca. 70.000 mennesker, der døde. Og den anden atombombe blev kastet over Nagasaki. Der var ca. 40.000, der døde. Efter 2. verdenskrig. Efter 2. verdenskrig startede den kolde krig. FN og NATO blev startet. FN var med til at få fred. NATO var en militær alliance blandt vestlige lande. Efter 2. verdenskrig blev Tyskland delt i 4 zoner. USA, Storbritannien og Frankrig og Sovjet. I 1949 blev Tyskland delt i 2 lande, Vesttyskland og Østtyskland. Berlin blev også delt, og Berlinmuren blev opført i 1961. Mange kolonier i Afrika og Asien kæmpede for at opnå uafhængighed. I årene efter 2. verdenskrig, Storbritannien, Frankrig og andre kolonimagter mistede gradvist rige. I Vesteuropa og USA blev rigere. Danmark blev befriet af primært Storbritannien den 5. maj 1945. Husk at like og subscribe for flere videoer.